Sæt dig rigtig godt til rette. Ha' en rimelig ret ryg og slap af i dine skuldre og arme. Giv slip på alle spændinger i bryst og mave, i kæberne og i benene. Sådan så du virkelig føler, at du har en afslappet ret holdning. Nu skal du finde kontakten til dit åndedræt. Prøv lige at finde det sted i dit bryst eller i maven, hvor du allertydeligst mærker den her lille udvidelse og sammentrækning, når du trækker vejret. Du skal simpelthen finde dit åndedrætsanker. Så det, som for dig er tydeligst lige nu, er det i brystkassen eller i maven, det er der, du hviler med din opmærksomhed. Så du sidder her en stund og følger den her lille åndedrætsbølge. Fornemmelsen af dit bryst og din mave, der hæver og sænker sig i sit helt eget tempo. Så du giver dig selv lov til at sidde sådan en stund. Så der er slet ikke noget ved åndedrættet, der skal laves om. Det er præcis som det skal være i det her øjeblik. Du har stadigvæk din opmærksomhed rettet imod dit eget åndedrætsanker. Og hver gang dine tanker flyver væk med dig, så leder du blot dig selv tilbage på en venlig måde. Lige præcis tilbage til det sted, som du har valgt, skal være dit anker, din brystkasse eller i maven. Nu skal du forestille dig, at du sidder helt uforstyrret ved en søbred. Et virkelig smukt natursted, og der er en lang badebro ud i vandet. Der er solnedgang, og der er helt stille. Vandet er blikstille. Nu skal du forestille dig, at du går hen til enden af badebroen, uden at du går ud på den. Du stiller dig bare i den ene ende og kigger ud til den anden ende af broen. Mens du står der, så ser du farverne fra solnedgangen, der spiller på en eller anden måde i vandet, selvom det er helt blikstille. Og nu om lidt, så begynder du at gå ud til enden, men ikke før jeg siger til. Der er 21 skridt ud til enden af den her badebro. Og hver eneste skridt er et helt åndedræt. Altså
en hel indånding og en hel udånding. Så der er 21 åndedræt, 21 skridt ud til enden af badebroen. Så din øvelse er at være til stede i hvert et åndedræt, i hvert et skridt, samtidig med du nærmer dig målet. Så det at være i nuet, selvom du bevæger dig hen imod et mål, så du begynder at gå nu. Og husk, det er åndedrættet, der bestemmer dit tempo. Så det skal ikke gå hverken hurtigt på nogen måde. Ja, du kan faktisk tillade dig at læne dig lidt ind i og vide, at du nærmer dig målet. Selvom du er fuldt ud til stede i hvert eneste skridt og i hvert eneste åndedræt. Efterhånden som du nærmer dig målet, skridt for skridt, så ser du også, at badebroen er omgivet af vand nu. Du ser ikke så meget strandbredden eller søbredden mere. Du kigger nu ned i vandet og er opmærksom på farverne og stilheden, imens du går. Læg ekstra meget mærke til det her, at være til stede i nuet. Tålmodigheden i, jamen det her, det er tempoet. Sådan her, det er åndedrættet. Og du nærmer dig alligevel dit mål. Når du kommer ud til enden af badebroen, så skal du forestille dig, at du stiller dig med en skulderbreddes afstand imellem dine ben, og med ansigtet og brystkassen rettet imod solnedgangen. Og prøv at lægge mærke til din kropsfornemmelse og din følelse, når du går her på badebroen. Og uanset om du er nået helt ud til enden af badebroen og står med ansigtet og brystkassen rettet imod solen, eller om du stadigvæk mangler nogle skridt derud, så prøv lige at fornemme stilheden og roen nu. Når du står ved enden af broen, så prøv at lade solnedgangens stråler ramme dit ansigt og din brystkasse, og virkelig fornemme, hvilken følelse det giver dig.
Hvad er det, du kommer til at mærke, når du står med ansigtet imod solnedgangen, og der er komplet stille og roligt og uforstyrret? Prøv at mærke begge dine fødder solidt plantet på badebroen. At du virkelig står. Nu kan du bestemme dig for, om du vil afrunde den her øvelse, eller om du vil fortsætte. For eksempel ved at du sætter dig ned på badebroen og bliver siddende en stund. Og så vender du tilbage, når du er parat. Og øvelsen er afrundet.